Vi har undersøgt emnet benzin- og dieselmotor, og vil fortælle lidt om det her. Ja, oprindelsen af benzinmotoren eller forbrændingsmotorens historie, den går helt tilbage i 1600-tallet, hvor den hollandske fysiker Christian Huygens i årene 1673-80 fremstillede en atmosfærisk krudtmotor, hvor krudtladningen drev et stempel op i en cylinder, indtil det blev stoppet af tyngdekraften, som derefter udførte arbejdslaget på stemplet. Motoren var dog uanvendelig, da krudtindlaget ikke kunne udskiftes hurtigt nok. Og så var der så mange opfindere, som prøvede i de næste 200 år at konstruere en forbrændingsmotor, men det blev kun til fantasiprojekter. Men så i 1867 fremstillede to tyske fysikere, Nikolaus Otto og Eugen Langen, en gasmotor, der havde en god brændstoføkonomi. Den første benzinmotor blev der konstrueret af tyskeren Gottlieb Daimler i 1884. Oprindelsen af dieselmotoren. I 1893 fremsatte tyskeren Rudolf Diesel sin egen teori for en rationel varmemotor, der skulle erstatte dampmaskinerne. Han var den første ingeniør, der konstruerede en forbrændingsmotor på grundlag af teoretiske beregninger. Det lykkedes ham så i 1897 at lave en brugbar dieselmotor, der kørte med 13 kW, og den var vandkølet, encylindret, og den havde en virkningsgrad, som var væsentligt bedre end dampmaskinerne. Siden er dieselmotoren blevet udviklet, og den kan så udnytte den tilførte brændstofsenergi med en virkningsgrad på over 50%. Ja, og altså siden 1600-tallet har man sådan set holdt ved det her med stemplet ind i en cylinder, som man sådan set bare har bygget ovenpå, og så er man kommet frem til det her med, hvor man kan se her, at hvis altså benzinen den bliver lukket ind i cylinderen her, som man kan se, og så skal der selvfølgelig være noget luft for eksplosionen kan forekomme, og så bliver det, altså der kommer en gnist, og så bliver ligesom sat ild til det, og det tryk, det gør så, at stemplet det kører ned, og den her ting, der kører rundt hernede, den vil jo altid gerne være nederst, det er klart, så den vil skubbe det ned igen, og så kører det ligesom bare i en cirkel. Og det samme det sker sådan set med dieselmotoren. Den eneste forskel det er, at det ikke skal en gnist eller en gløde eller noget til at starte eksplosionen. Det gør den helt selv. Og i dag der kører vi mere og mere med elmotorer, fordi det er bedre for miljøet. Og det smarte ved det, kan man sige, det er, at hvis man så får sat en husstandsmølle op derhjemme, så kan det el, den genererer, det kan man så bruge til at lade sin bil op. Så kan man gøre det hjemmefra, i stedet for at skal ned og tanke. Og det er smart.